Hej, og velkommen til gladafmad.dk. Det er også... I er fandme glade. Ja. Jeg hedder Jeanette Søgaard. Jeg hedder Anders. Jeg er 41. Jeg er 46. Det er rigtigt. Han er gammel. Vi optager det her, fordi at vi skal til at lave et 12-års projekt, som vi synes er helt... Transformer. Han afbryder tit. Et transformer-projekt, og det går ud på at blive transformeret, Yes. som det nu ligger i ordet. Og vi er jo, som kort sagt, så træner vi meget og går meget op i sund kost allerede, men drømmer om at kunne komme til at tilbyde nogle... Livsstilsforløb til jer, eller til nogle... til dem, som har Dem, som har lyst, som måske gerne, det kunne være, at man gerne vil tabe sig, det kunne være, at man gerne vil være mere fedt at se på, en lavere fedtprocent, hvad som helst. Og så det vil vi gerne kunne tilbyde, så ja. Vi har tænkt meget over, hvordan sådan et projekt skal sættes sammen. Rigtig meget. Ja, vi har tænkt rigtig meget. Og vi har tegnet nogle ting, som vi faktisk også skulle have vist jer. Og vi den løber jeg lige ind og henter. Ja, dem henter hun. Så fortæller jeg lige kort om. Det er et projekt, som er 12 uger langt. Og 12 uger, det er bare, fordi det er 4 blokke på hver 3 uger. Og det vil sige, så laver man i de 4 blokke, der har man en særlig fokus. Nu kommer I, så kan I se tegningen her lige om lidt, hvordan vi har prøvet at skitsere det. Så at man ligesom siger, at den første uge, der har man fokus på at komme i gang, sådan lidt, der skal seriøst nogle ting, der skal ændres. Og næste uge noget andet, og tredje uge, eller ikke næste uge, næste blok. Og lige præcis, der kan du se tegningen her, der har vi vores transformer-koncept. Og det er 12 uger og 4 blokke. Det tror jeg, du har sagt. 4 blokke, ja. Lige præcis. 12 uger. 12 uger er det. Og 12 uger er lang tid. Ja. Hvor mange uger er det? Det er 12, og det er 84 dage. Yes. Men det kan være rigtig fedt, og det bliver sgu skægt at prøve. Ja. Altså, det synes jeg. Vi tror på vildt mange forskellige ting, og nu skal vi prøve det hele af. Og jeg glæder mig til at skal prøve, og det er i blok 2, CrossFit. Ja. Yes. Så skal vi simpelthen ned og kaste rundt med hammer og alt muligt mærkeligt, bare fordi at det skulle være så sjovt. Det er god træning. Og det er uden tvivl god træning. Ja. Og hvad skal vi ellers lave? Vi skal så en af de ting, jeg har besluttet, som har været en lidt svær pille for Jeanette at sluge, fordi hun elsker mad. Det glæder vi os rigtig meget til. Det er den første periode, første blok, der har vi 3 uger, hvor vi skal prøve det, der hedder intermittent fasten. Intermittent fasten betyder, at man faster en gang imellem. I vores tilfælde vil vi lave det hver anden dag. Så vi faster simpelthen hver anden dag. Vi spiser om mandagen, tirsdagen, der spiser vi praktisk taget ikke. Når jeg siger praktisk taget, så er det fordi, vi måske spiser en lille bitte smule. Og så onsdag spiser vi igen. Og det skal vi gøre i 3 uger. Fordelen ved det er jo, at... Hvad, Anders? Fordelen er, der er mange fordele, men fordelen er meget, meget stor fokus på sundhed, fordi man får sit insulinniveau ned, og der er også meget stor sandsynlighed for, at det vil have en meget stor effekt på ens kropssammensætning i løbet af de 3 uger. Og det er selvfølgelig også en af tankerne bag hele projektet. Det er jo selvfølgelig, at vi forhåbentlig bliver super fitte og knivskarpe. Ja, til at sove hver for sig. Fordi så skal vi skære hinanden, ja. I wish. Det gør vi ikke. Men det er det. Grundlaget er i hvert fald, at vi bliver nødt til selv at prøve det her af. Hvis vi nogensinde skal få andre til at komme igennem sådan et forløb, så bliver de simpelthen vi nødt til at have prøvet det selv. Ja. Og jeg tror, at det bliver hårdt. Det bliver fedt. Hårdt? Ja, fedt. Men hårdt. Og så skal vi træne rigtig meget. Og vi sidder lige nu i vores eget lille træningsrum. Ja, 22 kvadratmeter sitting bundefitness. Det er fantastisk. Vi viser på film en anden dag, hvordan det ser ud. Mega fedt. Alle hus skulle have sådan en. Det, der så er det rigtig fede ved projektet, det er, at vi vil filme alt, hvad vi laver. Vi vil skrive ned, hvad vi spiser. Næsten alt, hvad vi laver. Ja. Men vi vil filme alt det, vi tror, der har en vis interesse. Vi filmer, når vi træner. Vi filmer, når vi laver mad. Vi filmer, når vi laver en ingefær-shot, for eksempel. Det vil være en af de første videoer, vi laver. Ja. Hvordan laver man en ingefær-shot? Ja, for det skal vi have. Hvorfor nu det? Ja, det skal jeg nok forklare, når jeg laver videoen. Så får man at vide, hvorfor man skal spise eller drikke, eller hvad nu er. Og vi fik en her til morgen, og jeg kan bare sige, at den lavede Anders. Det tror jeg virker sådan som det. Jeg laver den fremover. Ja, så. Det var bedre. Ja, men 12 uger. Starter i vores tilfælde 5. august. I dag har vi den 27. juli 2013.
Vi skal lige på den anden side af en lille ferie til Harzen. Så starter vi mandag den 5. august. Og I er velkommen til at følge med. Ikke at vi håber selvfølgelig, at I følger med, men at I måske følger med, sådan så I følger lidt med på vores idéer. Måske selv. Og så kunne det jo være vildt sjovt at høre om jeres oplevelser. Ja. Men jeg tror, det var nogenlunde intro, var det ikke? Det tror jeg nogenlunde, det var intro. Så men følg med og se, hvad der sker. Jeg synes, det er meget spændende. Ja. Det kunne godt være, at der er sket nogle spændende ting. Jeg tror, vi vil i hvert fald forsøge at fortælle på de videoblogs, vi laver, hvordan vi har det. Hvad der er sket, hvor langt er vi nået, hvordan går det ondt henne. Jeg har for eksempel lige her Skal det gøre ondt? Fået en ris her, fordi jeg skulle hoppe op på en kasse, som var lidt for høj. Ja. Det er så det, jeg skal forsøge at blive bedre til, så jeg ikke får ridser. Ja, Anders elsker kasser. Nej, kasser ja. Ja. Så, og så den, der skal hoppe og springe. Men vi har lavet en lille individuel video hver især, som I også kan gå ind og kigge på, og hvor vi lige fortæller om, hvad vi håber at få ud af det her. Og til dem vil der komme mange. Og der vil komme videoer hele tiden, non-stop. Følg med, abonner på YouTube. Ja. Altså på det her. Der kommer en kanal på YouTube, hvor de her videoer kommer til at ligge fremadrettet, så man kan følge med i det, hvis man har lyst. I hvert fald tror vi, det bliver ret spændende. Det bliver sjovt at se, hvordan det påvirker os. Så. Ja, vi skal have masser af fedt. Det skal vi have, masser af fedt. Det bliver fedt. Rigtig fedt. Ja. Som vi siger. Ja, så. Ja. Og det er det. Ja, det tror jeg, vi det var. ses. Vi ses Hej, næste hej. video. Hej hej.